Jeg tror helt klart, at vi har været et band, der har været under en stor rejse i forhold til det visuelle, også musikalske, helt klart. Det startede ret tidligt med, at jeg kan huske, at jeg ser The Strokes med Last Night, og også Kings of Leon, hvor de spiller i Letterman, spiller Molly's Chamber, og de har det vildeste haircut, og de er, altså, der er sådan en ret stor streg under, at de er ret ligeglade med alle andre. Ret klar attitude. De ved, hvad de vil, og egentlig er ligeglade med, hvad folk vil. Ja, og så generelt, altså, det show er også med til at ligesom at lave et eller andet, hvor man tænker, der er nogen, der går ind, og så er der bare fest fra start af. Det visuelle har også altid været påvirket, eller påvirker os, at vi kørte selv meget det forsyre i starten, ikke? Og det var sjovt, at mange folk, de ligesom måske grinede meget af det i starten, og efterfølgende så var der folk, der sendte billeder af, at nu havde de fået den samme fred og sådan nogle ting der. Så det har helt klart været med til at kickstarte. Folk lægger mærke til, når man kommer med et klart udtryk, tror jeg. Det, man kan sige rent performancemæssigt, livemæssigt for os, var det også en ting, at vi ret hurtigt begyndte at gå op i, hvordan vores instrumenter så ud, så det ikke kun var, hvordan vi så ud, men også i de andre ting. For eksempel havde vi alle ting på scenen mere eller mindre hvide i starten. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor det kom fra, eller om det bare var... Det skulle bare se fedt ud, det skulle ligesom se gennemført ud, det skulle ikke bare være nogen, der stillede sig op og var ligeglade med det, for det var helt klart noget, vi gik op i. Ja, det var første gang, vi spillede Spotfestival, var det ikke? Det er faktisk rigtigt, jo. Der havde vi pakket alt ind i sådan noget, man kunne dække sådan noget køkkenlåg og sådan noget. Ja, hvad fanden er det, folie eller sådan noget? Og så havde alle guitarforstærker, og igen, ja, også noget af det, vi er gået op i med det visuelle, var at vi gad ikke have, at du skulle stå med et eller andet gymnasiestativ til dit... Røde Nord og sådan. Nej, altså det er... Så der udhulede vi en ovlkasse, en stueovl, vi fandt på Blå Kirkens Korsær, hvad hedder det? Og så pillede vi alle indmaden ud, og så lagde vi, hvad end vi havde indet i det, for det skulle se fedt ud. Og hvis vi spillede nogle små steder, hvor der ikke kunne være et eller andet... backdrop, hvor der stod gobelin, så havde vi altid det på kassen, så der var ligesom altid repræsenteret et eller andet stærkt visuelt, som man kunne huske bandet for, ikke? Men jeg synes helt klart, altså forhold til at blive sat afsted med en video, har altid påvirket mig meget. Jeg kan huske, at jeg ser en film, der hedder Natural Born Killers. Jeg har set mange gange, sindssygt, fuldstændig vanvittig film. Den har været med til at skrive hele teksten og også musikken, sådan selve udtrykket, det er sådan det hårde og sådan noget i den sang, ikke? En sang, der hedder All Mine, og det er rent og skært, at man ser den film, at man bliver påvirket af, at jeg tænker meget ind i, hvis den her film, hvis du muter filmen på det, så hvad er soundtracket for det, hvad handler det her om? Altså, det giver mig en historie, hvis ikke jeg allerede selv har et eller andet at skrive ud fra, så selve det at bare se noget video og fjerne lyden derfra. Og det har vi brugt flere gange, ikke? Vi har brugt det rigtig mange gange. Og det er faktisk sjovt, fordi en anden af de videoer, som vi selv taler om, og som vi har lavet en alternativ version af, et af vores numre fra den anden plade tidligere, Maybe Tomorrow, der lavede vi en alternativ udgave til, som faktisk passer rigtig godt til en video, Christian fandt. Jeg ved ikke, hvordan du fandt den på nettet, men det er bare en svensker, der kører rundt i en eller anden lækker by. Nej, men det var fordi, at generelt, jeg tror, du havde lavet noget musik, hvor jeg begyndte at få nogle af de der billeder. Altså, fordi at for mig har video og billeder og lyd altid fuldstændig delt hinanden. Hvis det var noget godt musik, så gjorde det også, at jeg begyndte at drømme, kan man sige. Ikke? Og der fik jeg tanken om, at jeg begyndte at søge på sådan noget Tokyo Night Drive, fordi jeg vidste, at deres veje dernede er sådan helt fucked og sådan noget, ikke? Og så landede vi noget, man skal søge, Porsche Night Drive inde på YouTube. Og så er der en mand, der sådan har nogle sindssygt fede Porsche og gamle biler, som han har sat i stand. Og så er det bare filmet sådan overdrevet fedt, at han kører rundt i Los Angeles, er det i den video her. Midt om natten, det har meget sådan, det har meget karakter af drive-filmen også. Og det fede er, at der er slet ikke noget musik i videoen, der bare, man kan bare høre den der fede motor. Og han kører rundt, men muter du det og lægger noget musik på, så har du det vildeste udtryk. Og vi fandt lidt den video, du fandt den sammen med der, hvor vi lavede den der alternative version, men man kan også høre, nu sidder vi i gang med at lave vores tredje album nu her, og yes, man kan høre på mange af de numre, at den stemning, som er i den video, hvis du fjerner det musik, der ligger på originalet, det passer faktisk utrolig godt med mange af de numre, vi laver nu, og de lyde, vi bruger især, så der er sådan et eller andet, der er noget stemning i den video, som faktisk... meget godt rammer. Jamen, det generelt er det fucking fedt, det der med, altså, det ved alle, at musik, der,
der får en lyst til at sidde i en bil, køre en bil, det holder bare rykketiden med trændemøller. Mm. Det der som føler, jeg har lyst til at være en Mujaffa eller et eller andet, ikke? Hvad end det er. Det er ligesom i spillet eller sådan noget, ikke? Det der ligesom sætter en scene med det samme, hvis musik kan være med til at sætte en scene, og det kan være visuelle scene, det er, så tror jeg, man har gang i noget rigtig, rigtig fedt produktion. Og det samme med noget video, der virkelig skriger efter noget fedt musik, det har altid været topside for os, ikke? Mm. Et godt eksempel er en dansk, sådan ret klassisk, kedelig film, kunne det have været om Guldkysten. Det soundtrack, der har de jo haft ham, hvad hedder han, ham der er med til at lave for Twin Peaks, hvad hedder han? Mm. Han er italiener, ikke? Jo. Der er det navn. Ja, han har et sindssygt navn. Det kommer til at stå lige her. Den her var ikke bedre. Med til at lave soundtrack til Twin Peaks, og han har været med til at lave nogle af numrene på, hvis man søger ind på Spotify, så hedder det Gold Coast International. Og det er fuldstændig vanvittigt. Det har gjort en film med nogle sådan ret standard altså før filmet, men nogle ret standard historie, dansk historie, og så er det fuldstændig moderne soundtrack, Kwame Liv synger fuldstændig vanvittigt på det sidste nummer til. Så det er sejt. Jeg har aldrig set særlig meget sådan generelt film og video, musikvideoer og serier. Jeg har faktisk aldrig set særlig meget. Så sådan, det er først nu her på det senere, jeg sådan er begyndt, altså selvom det har betydet en stor del, kan jeg se nu her, men det, jeg kan mærke, jeg får det lidt mere ud af sådan ting, jeg ser rundt omkring, og stemninger der er, når man går rundt i byen om aftenen eller sådan noget. Video kan jeg faktisk ikke lige huske om. Nej, vi har altid været meget inspireret i bandet, både musikalsk og også visuelt, af et band som Justice. Justice har haft sådan en, har bestået, præsteret, og ja, en ting er, at de har kørt et ret hårdt symbol, altså logo for deres bane med korset, den valgte de at tage det mest åbenlyse, der overhovedet fandtes. I stedet for, at ja, som Mikkel, han plejer at sige, at religionen kunne have claimet det verdens fedeste logo, men Justice valgte at gøre det i stedet for. Det var et sejt move, PR move for dem. Men den måde, at de også har været med til, at det skulle se større og vildere, og ligesom at pusse sig lidt op, det tror jeg også altid, vi har gjort. Vi har været fem drenge, da vi startede, som egentlig var nogen, der bare gerne ville spille musik og sådan nogle ting, men vi gik også direkte ind og pustede os op og prøvede at gøre det så stort, som det overhovedet kunne blive. Det gælder jo både shows og også meget i musikken om at ture og gøre nogle ting. Ja, der er ikke sådan en form for jantelov på musikken eller i det visuelle. Vi har da også nogle af de første koncerter, var det eyeliner og sådan nogle ting, fordi vi har altid prøvet at søge nogle grænser af og prøve at finde ud af, hvad det var, vi synes var sjovt, og egentlig var fuldstændig ligeglad med, hvad de andre tænkte. Igen det med håret, altså det kan være, at folk grinede af det i starten, men på et eller andet tidspunkt, så følger de med, og synes, det er fucking fedt, altså alle respekterer succes, og alle respekterer, at nogen sådan har noget at stå indenfor, ikke? Jo, hvis bare man gør det og står ved det, ikke? Så synes folk, det er fedt, for nogen, som ikke helt ved, om man vil eller ikke vil. Det er også som om, at altså, nu er vi meget inspireret af musik, som netop kan være drømmende, specielt nu, hvor musikken har flyttet os så lidt, synthesizer er blevet en større del for i vores musik og sådan noget ting, at når vi kan utrolig godt lide noget musik, som kan være lidt langhåret, kan være sådan lidt psykedelisk eller et eller andet, og det er utrolig svært at lave de ting, som du siger, de ting, som man egentlig drømmer sig om eller ser, som er psykedeliske eller skæve i virkeligheden, og formidle det på video. Det er meget, meget sjældent, det lykkes. Men det er til gengæld lykkes i A$AP Rocky's musikvideo LSD, Love, Sex, Dream eller hvad den hedder. Den er sindssyg. Ja, det er fuldstændig sindssygt, og jeg kan også huske, at jeg viste det til dig, som nødvendigvis ikke hopper på sådan nogle ting. Du var bare. Jeg havde ikke fundet det selv, men det er det der med blandingen af det virkelige, og så det helt syret, der sådan møder hinanden et sted, hvor du ikke tænker, at det passer ikke sammen. Altså, der er mange, der forsøger at lave sådan noget. Den er så også bare acet helt. Ja. Altså, det er sådan, det er en perfekt blanding af. Jeg synes, den eneste sådan ren visuel udfordring, der altid har været for os, vi har altid haft utrolig store drømme om at lave ting, men det har egentlig altid været budget, ikke? Det tror jeg, de fleste, de kender til. Altså, det første, jeg sagde til dig, var, at du kan mange videoting, altså i Final Cut og sådan noget ting. Ja, det skider. Men det første, jeg sagde til dig, kan du lave noget, der ligner det her? Kan du lave noget, der bare på en eller anden måde kan, uden det ligner sådan movie maker eller et eller andet sådan, du ved. Fordi det ender meget, meget ofte i et eller andet form for, du ved, sådan en preset. Et tavligt forsøg. Ja, ja. Og jeg sagde ja uden at tøve, og hvis jeg skulle lave noget, så ville det ligne et tavligt movie maker forsøg. Præcis. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Og det er det, der er svært. Så er det godt bare at spille den lidt ned. Det samme med, at
vi gerne ville have et stort justice-produktion, men nej, det var sgu nemmere at få det til at komme hen af med det, med at bare at gøre alt hvidt, eller du ved, så var der en hvid tråd igennem hele showet, ikke? Det er ikke, fordi jeg opsøger det som sådan ikke så meget. Jeg synes netop, der kommer rigtig meget ud af det der med at, for eksempel at gå rundt i byen om aftenen, eller at køre i bil i byen om aftenen, det får man utrolig meget ud af, fordi der lyset er anderledes, stemningen er anderledes, og folk opfører sig på en helt anden måde. Men en anden ting, jeg bruger rigtig meget sådan underbevidst, men det er for eksempel på Spotify at bruge den der Discover-funktion. Discover Weekly, tror jeg, det hedder. Fordi så kører der hele tiden, altså kører musik hele tiden, og så ud af de 20 numre, der er måske to, som, hvor der kommer et eller andet, det kan være helt ned til en enkelt lyd, eller et beat på en tromme, eller sådan, et eller andet, som får et eller andet, som bare lige det der springer ud af hele den her klump, der har kørt i en time, og så er det måske det der, der siger, jeg skal lige lave et eller andet, hvor man, den der lyd har sendt en afsted, en vej hen. Så det er sådan, jeg synes, det er meget sjovt at svare, fordi ja, musik det kommer altså generelt, fordi det er et svært spørgsmål for os at sige, hvad er det, der startede det, fordi det er, der kan virkelig ske på alle mulige måder. Men utrolig mange gange, vil jeg sige for mig, der er det dig. Du laver aldrig sangmelodi eller noget, men du kan rigtig godt lide at lave det instrumentale musik. Og instrumental musik er noget, vi går meget op i. Men for mig har det været at gå ind og åbne computeren efter, Anders han har været der dagen før nede i studiet. Og så gå ind og se, der er de sidste fem projekter, der har været åbent. Og så lige gå ind og se, hvad Anders han har lavet, så der er et eller andet, der hedder et eller andet. Altså for eksempel så har jeg lavet en, hvor titlen hed Ocean, og sådan allerede der, okay? Og der lå et helt, en helt instrumental, og jeg hørte de første 5 sekunder, og så stoppede og satte jeg mikrofonen til, fordi det, at Anders har lavet noget musik, der var et flot billede i, og han har skrevet Ocean, så handlede sangen, så begyndte, altså, du ved, bum, så var der et eller andet, og er blevet fuldstændig vanvittigt godt nummer, fordi at det satte mig i gang, det var ikke noget en følelse, jeg skulle starte op, men jeg fik et klart billede, også sådan rent sådan drømmende, af at du har også givet den en titel, som du sikkert var fuldstændig, jeg ved ikke, hvor det kom fra. Det er nok den mest seriøse titel, jeg nogensinde har lavet. Det plejer at være et eller andet sådan noget blot. Det kan jeg sgu høre, jeg skal til noget mere. Masse konsulenter, eller et eller andet, ikke udtale. Nogle taler. vi bruger meget, rigtig meget hinanden, og der findes også nogle sjove demoer af et eller andet musik, du har sendt, hvor man så har siddet et andet sted i en bus eller andet, og har mumlet et eller andet ind i. Ja, men de gange, at det er sket, det har også været fordi, og der, at vi bruger utroligt tit, vrøvletekster er tit med, fordi at, det er kommet af, at du har drømt dig væk. Og det kan, for mig er det faktisk lidt som om, at der udspiller sig en film ind i hovedet på mig. Når jeg hører noget musik, som ikke har noget sang endnu. Jeg synes, det er det mest inspirerende overhovedet. Det er at synge til noget, hvor man får følelsen af, kan det der blive vores-agtigt? Det var sådan noget, det første. Nu startede vi på efterskole sammen. Og begyndte at spille musik sammen. Og jeg kan huske, du sad bag klaveret og spillede en masse akkorder. Og sådan noget, hvor jeg var sådan, hvad er det der? Og så sagde, det ved jeg ikke, jeg har lige fundet på. Og så sådan, kan det blive vores så? Og så sagde du, ja, det går ud fra. Det synes jeg var det mest inspirerende i hele verden, fordi så var alle døre åbne, og jeg kunne bare drømme væk i de billeder, som Anders nogle gange måtte skabe. Og så dermed også få en tekst ud af det og sådan nogle ting. Det kan være, den ikke var der første gang selvfølgelig, men du får alle de vigtige informationer og billeder, de sker ind i hovedet på en, når der kommer en lyd, som har en eller anden form for drømmende effekt, ikke? Og det kan jo så være, det har startet for dig et helt andet miljø eller et eller andet. Ja, du har formidlet et eller andet til mig, og så, så drømmer jeg bare afsted, ikke? Og så det handler om hvad som helst. Det er sgu meget umiddelbart et eller andet sted. Altså vi har ikke rigtig sådan en skuffe, hvor det er, de her tre, de virker altid. Det synes jeg egentlig ikke, vi har. Det er jo både godt og skidt, tror jeg, fordi det betyder nok også, at man får lavet noget, der ikke er, det skulle lige være, at det ikke er den samme skuffe hver gang. Det skulle lige være skuffen med pot.